gang, fordi at der var nogle elever i mine egne klasser, fordi jeg arbejder også på 10. klasse, som manglede noget leksikafé. Mm. Og så udbød jeg et hold, en leksikafé-hold igennem ungdomsskolen, så kunne de gå til det om eftermiddagen. Det er rigtig dejligt. Det er jo sådan en slags ekstra arbejde, når man er timelærer i ungdomsskolen. Det gør, at man kan udbyde de hold, man måske har lyst til. Nu er jeg engelsklærer og kan rigtig godt lide det, så udbyder jeg sådan et engelsk hold. Så det er dejligt, det er frit og dejligt at arbejde med de unge. Jeg tror, det er rigtig, rigtig vigtigt at have en ungdomsklub eller en ungdomsskole, fordi dels så har man noget, man kan gå til. Det er jo gratis kurser. Man kan få både nogle fagkurser, hvis det er det, man har brug for. Eller man kan være sammen socialt i nogle kreative kurser. Eller man kan få dyrket sin særlige interesse, hvis man er til rollespil eller et eller andet. Så jeg tror, det giver unge rigtig meget, både socialt og fagligt og modenhedsmæssigt og alt sådan noget. Så jeg synes, det er rigtig vigtigt. Og det er egentlig meget, hvad de lærere, eller dem, der har lyst til at undervise, de kommer ind og siger, jeg vil gerne udbyde et hold til, der skal rejse til Paris, eller jeg vil gerne stå for noget knallert undervisning. Og så bliver det tilbudt inde på hjemmesiden, og hvis der så er elever, der melder sig til, jamen, så er holdet oprettet. Så det er meget baseret på, hvad lærerne har lyst til, og hvad eleverne spørger efter. Fordi ungdomsskolen kan jo også, hvis der er nogle elever, der kommer og siger, ej, vi kunne godt tænke os, der var et hold med kinesisk. Jamen, så prøver vi at søge efter en lærer, der kan undervise kinesisk holdet. Så det er forskelligt, hvordan de bliver oprettet. Altså især, da jeg var i Edinburgh og rejse med nogle elever. Fordi det er altid en rigtig hyggelig måde at være sammen. Vi havde en lidt dramatisk oplevelse, fordi der var simpelthen et par piger, der de kom ud på en sti, hvor de ikke rigtig kunne komme tilbage, og så skred den ene, og så måtte de sidde og ringe til os fra om på den anden side af det der sådan bakke, vi var op, og men alt, det gik godt. Altså i år har jeg et hold, der skal til London, hvor der både er koblet lidt undervisning, sådan 4 gange undervisning, inden man så tager afsted. Så har jeg været lidt vikar på et andet engelsk hold.